Velkommen til Tarot med John V. Den her video, det er en video, hvor jeg vil lægge op for 2 stjernetegn. Og det er løven og skytten. Og det er begge to elementet ild. Og jeg starter med at lægge 3 tarotkort for stjernetegnet løven. Og så har jeg egentlig læst for en del stjernetegn. Jeg tror, det er 7 stjernetegn i alt efter den her video. Og så må vi se, om der kommer flere ønsker for de stjernetegn, der mangler. Og det er altså for foråret 2020, altså marts, april og maj måned. Og det jeg starter med at lægge for nu, det er altså løven. Hvordan bliver foråret for mennesker født i løvens tegn her 2020, marts, april og maj måned? Se med. Hej, mit navn det er John V. Her på kanalen der laver vi alt muligt med tarotkort. Det er meget vigtigt, at du abonnerer på kanalen ved at trykke abonner på kanalen. Og tryk på ringklokken, så får du nemlig den nyeste video. Og synes godt om. Velkommen. Yes. Og jeg starter med at blande kortene, som jeg plejer. Det er rigtig dejligt, at folk de skriver kommentarer under videoerne. Det kunne både være om ønsker omkring et stjernetegn, man godt kunne tænke sig at få læst, eller noget andet, man godt kunne tænke sig. Der er også nogen, der godt kunne tænke sig at få nogle flere af de her ja-nej-oplæg, hvor man kan få et ja- eller nej-svar nu og her. Der er også nogen, der giver feedback på nogle af oplægene, og det er rigtig dejligt. Der er også en del, der skriver mails til mig, og det er også super skønt. Så mange tak for det. Godt, så nu trækker jeg 3 kort for, hvordan bliver foråret 2020 for mennesker født i stjernetegnet løve. Og den der. Sådan snupper lige de her kort ind her. Godt. Så ser det altså sådan ud. Og så trækker jeg også et englekort til sidst. Og bagefter, så er det altså stjernetegnet vædderen. Men nu er det altså løven, det gælder. Godt så. Universet, eller verden. Der er jo nogen, der mener, og det synes jeg også er et rigtig godt bud, at det er simpelthen det bedste kort i hele sættet, altså ud af de 78 kort. Det betyder faktisk det samme, tror jeg, der er rimelig stor enighed om. Sådan har jeg det i hvert fald, om det ligger retvendt eller ligger omvendt. Alt kører for en. Alt er godt. Tingene er fantastisk, og det kører lige nu. Når det ligger retvendt, så er man godt klar over det. Så man ved, at det kører godt. Når det ligger omvendt, så skal man lige huske at minde sig om, hvor godt det egentlig går. Det kan også være, at man får det kan også være en anden minder en om det, at det kører der bare for dig. Og det er svært at beskrive, hvad det er, der kører. Det kan være mange ting, men jeg tror også, det er noget inde i en selv. Der er noget, der fungerer. Det kunne godt være marts måned. Lad os prøve at have det noget at forholde det her kort til, ud over spørgsmålet. Sådan, solen. Det er nøjagtigt det samme. Altså, det er jo noget af et oplæg, vi er gang i her. For det første, så er det 2 kort fra den store arkana, og så er det 2 meget, meget, meget gode kort.
og det lå jo omvendt, ikke? Men skidt med det. Jeg vil faktisk sige, om de her 2 kort, de ligger retvendt, eller om de ligger omvendt, det er næsten det samme. Det er sådan, det handler om følelsen af, om man selv er klar over det. Solen er det samme som universet på en eller anden måde. Solen, det er en meget maskulin energi, altså de maskuline værdier. Så det er jo ting, vi gør og handler på. Det er rationelle ting. Det er handlinger, som simpelthen bare fungerer for en. Når det kort, det ligger omvendt, så skal vi også lige mindes om det. Altså det kan godt være sådan lidt skyet for en, fordi man ikke selv er klar over det. Men det kører faktisk rigtig, rigtig godt. Universet er mere, altså det er både de maskuline værdier, det er også de feminine værdier, og så er det også noget ubeskriveligt. Det er noget dybt inde i en selv. 2 rigtig, rigtig gode kort. Og jeg vil også sige, at de er så gode, at nærmest uanset hvad der dukker op her, så opvejer de 2 her, det her kort. Men lad os nu se, hvad der dukker op, det er jeg meget spændt på. 5 sværd omvendt. Fra den lille arkana. Så vi har 2 kort fra den store arkana, og 5 sværd. Sværd er elementet luft, og løven er elementet ild. Og 5 sværd, når den ligger retvendt, det kunne godt være noget med dårlig samvittighed at gøre. For eksempel. Det kan faktisk stå for mange ting. Det kommer lidt an på de andre kort, og du kan sige, nu har vi jo det her holdt op imod. Marts, april, maj, hvis vi ser det sådan, så kommer der en anden energi i maj. Altså det bliver hverdag igen på en eller anden måde. Men nogen ser det her som lidt med dårlig samvittighed. Det kunne også være, at man det kan være, at man føler nederlag. Men når kortet det så ligger omvendt, så kan det godt være, det kunne være, at man ligefrem føler, at man har tabt. Jeg tænker en vanskelig følelse i en periode. Så det kommer helt klart til at køre derudad, både her i marts og april, og så en ny energi i maj måned, hvor man sådan føler, at hvad sker der nu? Altså, man føler sig i hvert fald bestemt ikke helt på toppen. Man kan også sige, hvis man er så højt op at flyve, hvis man har det så godt i de her 2 måneder, marts og april, og det så daler en lille smule, så kan det måske føles hårdt. Men jeg har ikke så ondt af løven, på grund af de 2 kort her. Det eneste, jeg vil sige til det er, fordi hvis man tror på tarotkort, og at man får sådan det her, man får et kig ind i fremtiden, og man kan se, at det virkelig bare kører godt, og man har det godt. Hvis man tror på det, godt så. Hvad så med at lige minde sig selv om allerede inden marts, eller her i starten af marts, at nå ja, det kører faktisk ret godt. Altså kunne man forvente de her 2 om, så tror jeg også, man forventer de her 2 om. Og vi er jo ikke nået til marts endnu, eller også er vi lige i starten af marts måned. Det kommer an på, hvornår du ser videoen. Og vi snakker 2020. Så mind dig selv om, hvor godt du egentlig har det. Og hvor god du egentlig er til alle mulige ting, og hvor meget du egentlig får lavet, og får gjort, og hvor god du er til alle mulige ting, men også hvor godt du har det meget dybt inde i dig selv. Hvor meget balance du egentlig er i. Måske sådan helt sjæleligt. Fordi måske kan du få den her energi, tage den lidt mere ind i
i maj måned også. Jeg vil ikke sige så meget mere om det. 2 meget, meget flotte kort. Og så tænker jeg, at det her kort, det går nok på grund af de her 2. Men en ny energi i maj. Ops på det. Og prøv at se, om man ikke kan få energien fra marts og april med i maj. Og det tror jeg godt, man kan, især med de her kort. Men der selv om, hvor godt det egentlig går. Fordi det går rigtig godt. For løven. Jeg trækker et englekort. Spændende at se, hvad det viser. Det er også meget vigtigt at huske på, både med tarotkortene her, men også med englekortene, at det er en generel læsning. Det er ikke en personlig læsning. Godt. Lige skubbe lidt ud der. Sådan. Jeg tror, vi snupper den her. Sådan, så rykker vi lige dem her ind. Altså forpligtelse. Det er sådan et budskab fra din skytsengel om, at selvom man måske oplever vanskeligheder, eller hvis der er noget, man frygter, så er det et budskab fra din skytsengel om, at du skal holde fast ved dine forpligtelser. At man skal opfylde, man skal overholde sine løfter. Og man skal opfylde sine egne løfter også. Og der er ikke nogen grund til at være bekymret over nogle beslutninger, man har taget. Og så skal man huske, at i sidste ende, så er det altså en selv, der bestemmer over sin tid. Altså det er et budskab om, at man er elsket og æret af himlen, af englene, af Gud, af universet. Hvem eller hvad det nu er, man tror på, taler og hjælper en her. Man er i hvert fald beskyttet. Og jeg tænker, set i lyset af de 3 tarotkort. Fantastisk tarotoplæg med de 3 kort. Sådan en sammenfatning med englekortet. Så tænker jeg, at det her skal man især huske på til maj. I maj måned. At selvom man nogle gange føler, man er på toppen, man er måske svært ved selv at se det. Men man ved godt, man er på toppen. At tingene kører for en. Så kan man godt få perioder, hvor man bestemt ikke føler, og man måske ligefrem godt kan se, at det ikke kører. Så skal man huske at tage den energi, altså få den energi med sig. Og man skal huske på det her budskab fra englene. Det er jo, hvad jeg vil sige om løven. Sådan, så blander jeg lige kortene for stjernetegn skytten. Jeg havde lige nogle problemer med kameraet. Så derfor så må jeg lige lave et klip her. Så. Men altså skytten elementet ild, og jeg spørger selvfølgelig, hvordan bliver foråret 2020 for mennesker født i stjernetegnet skytten. Og det er her marts måned, og april og maj. Og kortene de vælter rundt. Og efter de 3 tarotkort, så lægger jeg også et englekort. Sådan. Tre kort for skytten. Og så rykker jeg lige dem her ind igen. Solen.
Jamen, det er jo et rigtig godt kort. Og her er man godt klar over det. Når man er omvendt, så er det også rigtig godt, men man er ikke så... Man skal mindes om, at det går rigtig godt. Her der ved man også godt, at det går rigtig godt. Alting kører for en. Solen, meget maskulin energi. Det vil sige, altså... Man er god til at få ting gjort. Og det man gør, det lykkes man med. Og man er glad. Og det er måske ikke nødvendigvis så meget kunstnerisk, men måske også det. Men sådan de maskuline værdier. Rigtig godt kort. Og man kan sige, uanset hvad der må dukke op i et oplæg, så er det sådan et kort som det her træk enormt meget op i hele oplægget. Især når der kun er 3 kort. Også et rigtig godt kort. 7 stjerner. Altså man ser tilbage på en god tid. Man ser tilbage på et projekt, som er overstået. Det kan være en arbejdsopgave, eller det kan være... det er et eller andet, man har fået... Det er i hvert fald et eller andet, man har fået gjort, som nu er afsluttet, og som man ser tilbage på med stor tilfredsstillelse. Stjerner er jo... det kan stå for sanser. Og han er en, der nyder det. Han nyder at se tilbage på noget arbejde, han har lavet. Stjerner er elementet jord, og det står også for noget med pengesager og forsikringer, sikkerhed, alt sådan noget. Det kunne også være hjemmet. 2 fantastiske gode kort. Og så har vi Hierofanten som det 3. kort. Fra den store arkana også. Så vi har 2 kort fra den store arkana. Og et enkelt kort fra den lille arkana. Man kan jo sige, at Hierofanten fra den store arkana, det er egentlig elementet, eller det er egentlig elementet jord også. Det tilhører stjernetegn Tyren. Men det er ikke nødvendigvis det kommer til at betyde i den her sammenhæng, men det er måske Tyrens værdier. Men som sådan, Hierofanten står jo for blandt andet det spirituelle, og det kunne også være noget almindelig religion, altså det er et ortodoks kort, kan man sige, ikke? Og man bliver rådgivet. Der findes andet i verden end lovgivningen. Der findes andet i verden end den almindelige. Der findes noget ud over det, er man godt klar over. Rigtig godt kort. 3 rigtig gode kort. Og ser man på det sådan marts, april og maj. Vi har lige trådt ind i marts måned. Og jeg er stensikker på, at man som skytte, så har man det rigtig godt. Og man er garanteret, man har taget gang i et eller andet lige nu, som bare kører derudad. Og alt det, man har gang i lige nu, det kommer man til at se tilbage på med meget stor tilfredsstillelse. Og så er der tid til at nyde noget andet. Marts måned, jamen, alt kører. Solen skinner, om man så må sige. Man nyder nok også, at nu er vi henne i foråret. Måske. Man er tilfreds med det, man laver, og det, man har lavet i april måned. Man har også det, man skal bruge sådan sikkerhedsmæssigt, økonomisk, kunne jeg forestille mig. Og så måske en ny energi, men hverken mere negativ eller positiv, bare en ny energi. Plads til noget andet, plads til noget nyt. Man kan sige, det er et mere feminin kort end det her. Måske maskulin og feminint. Man kan i hvert fald sige en anden energi til mig. Endnu mere fordybelse.
Jamen 3 rigtig gode kort. Der er ikke så meget at sige til det. Jeg synes ikke, der er noget her, der skal vendes om eller laves anderledes. Nyd det. Så hvis man er født i stjernetegn Skytten, så nyd det. Simpelthen. 3 rigtig gode kort. Og de 2 kort fra den store arkana, jamen det betyder, at det er noget dybt noget inde i en selv. Altså man har det virkelig godt. Det er der slet ingen tvivl om. Og et almindeligt hverdagskort, som man kalder de her kort fra den lille arkana, jamen der har man det også godt. Og så kan man se, at der er noget, der mangler i oplægget. Nej. Altså. Jeg tænker, man er godt kørende, når man har de her kort med. Husk at få følelserne med også, kunne man sige. 3 rigtig gode kort. Og jamen, der er ikke, jeg synes virkelig ikke, der er så meget mere at sige. Skytten er jo elementet ild. Og der er ikke så meget ild med som sådan her. Men altså, det går nok alligevel. Fordi man er rigtig godt kørende med de her kort her. Så jeg vil ikke sige mere om det. Det er simpelthen bare at nyde det. Og så er der selvfølgelig mange ting, der spiller ind. Og det er jo det, at det er en generel læsning og ikke en personlig læsning. Yes, jeg trækker lige dem til siden. Og så trækker jeg også lige et englekort for Skytten. Foråret 2020. Og vi snupper det her. Triumfant. Det er jo et budskab fra din skytsengel om at man vil triumfere, og at alle ens ønsker simpelthen vil gå i opfyldelse. De bliver til virkelighed. Alle forhindringer skal englene nok sørge for bliver ryddet af vejen. Og englene sørger for detaljerne. Så er det egentlig også bare at nyde det. Og tro på, at det man har gang i, det er det rigtige. Fordi det tror jeg, der er. Derudover, så er det også lidt en reminder om, at der findes andet end det materialistiske her i verden. Lidt ligesom de 3 tarotkort før, hvor vi havde Hierofanten som det sidste kort. Det her med, at det ortodokse, måske det spirituelle også, det minder skytsenglen også om her med det her kort. Og nyd øjeblikket, og nyd solen. Og det er sjovt også, at vi så også så kortet solen før med de 3 kort. Et meget, meget, meget flot oplæg for personer født med stjernen i stjernetegn Skytten. Så vil jeg ikke sige så meget mere om det. Jeg vil sige mange tak, fordi du så med. Husk at subscribe på kanalen og skriv eventuelt en kommentar, og tak for nu.